Hallo Leute, folgendes. Willkommen zu Mr. Forschings YouTube-Kanal. Det er mig, som er der Mr. Forsking, og whoop fucking whoop, vi skal spille noget mere Prison her inden for Giantcraft.dk-serveren. Det kører bare rigtig godt. Vi har fået lavet en masse stoffer siden sidst. Eller en masse og masse, så slemt er det godt nok heller ikke. Men vi har da til at kunne få en lille smule op og at køre, heldigvis. Heldigvis er mine kulblokke, de holder faktisk utroligt godt. Dog så er der mange, der siger, at jeg ikke skal bruge dem. Men nu har jeg jo sådan set lavet dem, så kan vi lige så godt bare bruge dem. Så det er fedt nok. Men i hvert fald, der er ikke så meget andet for, end at bare at komme i gang med at høste. Dog så har jeg sådan erfaret, at når der er sådan, jeg høster, jeg sådan ikke lige får samlet det hurtigt op. Så ligesom om, at de forsvinder. Jeg ved ikke, om det bare er en bug, eller er det bare fordi, jeg er så ringe til at gøre det. Men nu gør den jo det selvfølgelig ikke. Nu høster jeg faktisk alt, hvad der er. det er sådan set lækker nok. Så jeg tænkte lidt på at få høstet det, som jeg har her, og få det i ovnen, som det skal være. Eventuelt lige gå ned og mine en del, så vente på, at det her bliver færdigt. Og så gå ned og sælge stoffer, og så håbe på, at de her gutter her, som der er derinde lige nu, at de ikke lige vælger at røve mig. Det håber jeg i hvert fald ikke. Ellers så må jeg lige lave et svær, sådan så jeg lige kan beskytte mig selv lidt. Sådan der. Nu har vi i hvert fald alt det der. Så skal vi bare have alt det her sukker, som vi laver om til LSD. Og det sælger jo rigtig godt. Det her har vi jo erfaret. Boom. Sådan der. Bummelum. Sådan der. Så ser det rigtig fint ud. Så skal vi bare have lavet det om. Og det gør vi sådan der, og sådan der. Bum. Så skulle vi gerne have en hulens masse på os her. Lækkert. Og så sætter vi dem her ind, stille og roligt. Og så tror jeg ellers bare, vi hopper ned og miner. Sådan der, der er altså et godt stykke vej til det her gul her, må jeg godt nok indrømme. Holy moly. Nå, lad os se her. Vi skal have fat i en sådan en der, og den koster altså $100 godt nok. Men jeg tænkte på, hvis vi lige bruger sådan en, så burde vores ting at være færdig. Men det ser ud til, at der er en hulens masse her, så jeg tror bare lige, at vi lige skimmer toppen her. Og så ser vi, hvor meget det kommer til at give os. Sådan der, jeg fik lige skimmet toppen her 2 gange, fordi jeg var så heldig lige at komme her til til sådan en lille reset der. Så jeg tænkte lidt på, altså dem her, de giver jo ikke så meget. Så derfor, så tror jeg bare, vi vil gerne have den her kørt færdig. Så jeg tror bare, at vi går et stykke ned her. Måske herfra, det er måske bedst. Så ellers bare for simpelthen taget det hele her. Sådan der. Og så bare håbe på, at vi støder ind i noget af det her sådan, guldblokke. Og så tager vi simpelthen bare det hele derfra. Men anyways, der er nogle kommentarer, der er kommet ind i de sidste par episoder her, jeg har fået optaget. Og det er sådan lidt, at der er for eksempel en, der siger, at lad være med at mine og alt sådan noget. Men der var det, hvad hulen går Minecraft ellers ud på, hvis der er, eller i hvert fald det her prison her, fordi det er jo sådan meget med at skulle mine for at få nogle penge, altså det er jo sådan, det er det, der skal forestille at være den lovlige del, det der med at bare stå og vente på, at en kaktus for eksempel planter, det er måske ikke lige så yderst spændende. Jeg ved i hvert fald, da jeg var lille, der havde jeg været med min mormor i sin trivhus, fordi det var simpelthen bare så langtrukken, men det ved jeg ikke, det kan også bare være, at det er mig, der er utålmodig, det skal man ikke kunne sige. Men anyways, jeg synes i hvert fald, at det er en god løsning, det her med at speed op, og så bruge noget musik, og så når jeg har noget at sige, som jeg har nu, så tager vi det der. Men ellers, så kan jeg også godt følge folk lidt, fordi det er jo sådan, altså priserne herinde, det er altså ikke, det er ikke om mine, man bliver allermest millionær af. Det kan vi hurtigt blive enige om. Altså nu så vi priserne i sidste episode, og jeg tror, vi skal op og have 100.000 for at rank op til den næste farve. Så det er nok, altså hovedpenge, altså hovedindtjening, det kommer fra det, jeg har i min celle af. Det er helt 100. Hold da helt op.
så blev den simpelthen godt og grundigt brugt, og det gav dig også okay med 22 guld, guldblokke og 31 guld over og 58 cobblestone og alt sådan noget. Så jeg tror bare, at det vi gør, det er, at vi går op og sælger det her. $11 der, $64 der, $64 der, $58 der, $62 her og $396 her. Men det er altså ikke det, der sådan... Altså, vi nærmer os lidt de 100.000, men det eddermame ikke meget. Så derfor så tror jeg lige, at vi prøver at samle sammen, hvad vi har af stoffer i cellen. Og så tager vi simpelthen og går ned og sælger det. Og den næste rank, vi skal rank op til, det er altså rød. Og nu kan jeg ikke huske, altså jeg mener altså, det er 100.000. Vi kan lige prøve at finde ud af med ham her. Bum. Det er 100.000, det kommer til at koste til at rank op. Det er også irriterende. Men der er ikke andet for, end vi må bare virkelig få produktionen lidt mere op at køre. Få høstet noget mere, og så ellers bare få solgt det, uden at dø eller noget. Så ja, men i hvert fald. Vi går herind og tager de 32 her. Boom. Tager 64 og der. Fedt. Sådan der. Vi har en lille smule her. Vi har noget papir. Vi har noget kaktus her. Det er sådan set fedt nok. Burde måske gøre noget. Lave sådan lidt noget. Hvad hedder det? Automatisk noget. Men det synes jeg bare heller ikke rigtigt. Jeg tror ikke, at den genererer så meget, fordi der er altså ikke ret mange, der spiller herinde. Og så vidt jeg har forstået, så vokser det her sådan ud fra aktivitet, der er omkring det. Og det er jo ikke aktivitet, der er allermest af, om man går nok indrømme. Men i hvert fald, jeg tror bare, det er ned og få solgt det her, og så se, hvad vi kan få for det. Boom. Og jeg skal altså bare huske at have noget fast liv, så jeg kan løbe stærkt hele tiden. Det er sådan set vigtigt. Så derfor har jeg også fundet ud af, at de her bagte kartofler her, de giver faktisk utrolig god mad til utrolig billig penge over i kafeteriet. Fordi der er også noget, du kan få sådan noget suppe og alt muligt, men så får du altså de der tomme bowls, og dem har jeg sådan set ikke lyst til at rende rundt med. Så jeg lægger ud til, at der rigtig er noget, vi kan høste derude midt i gården. Så ud til, at folk har været der. Jeg skal lige prøve at se. Okay, der ser ikke ud til at være nogen. Okay, vi tager lige chancen her. Sådan der, uden at holde dig ned igen. Det var nice. Og se her, det giver nemlig 1920, 1800 og 3200. Det er altså lidt sjovere tal at regne med, må jeg godt nok indrømme. Okay, det der lige sker nu, det er, at jeg løber ind og møder en anden spiller, der giver mig noget kartofler. Tak skal du have. Men det som der så sker, det er, at han siger hej Forsing, og så er jeg så, at jeg så skriver hej. Og så kommer det her spørgsmål, optager du? Og normalt så plejer jeg altså ikke at svare på det. Men det gjorde jeg så i dag. Og I skal vide, hvis det er sådan, I ikke hører svar på optager du, så er det fordi, at folk, det er fordi, så sidder jeg altså og optager, fordi normalt så plejer jeg faktisk ikke at svare, når jeg optager. Men så ved I det, hvis der er sådan, I møder mig på en server, og I ikke får noget svar, så det er ikke fordi, jeg er en arrogant nar eller noget, så er det simpelthen fordi, at jeg er i gang med at optage. Og sådan er det bare. Men i hvert fald, det ser rigtig lækkert ud. Vi fik hentet en 10.000, cirka lidt over 10.000 på de her små mængde stoffer, som vi havde. Så jeg skal bare lige være lidt dygtigere til at komme ind og... til at komme ind og så farme noget af det her. Det der nok er nemmest, det er altså det her sådan, hvad hedder det, sugar cane. Det kan godt være, vi skulle prøve at få den op og køre lidt mere måske. Jeg ved ikke, vi har noget sand et eller andet sted, det havde vi der. Vi har også noget dirt, vi har noget vand. Ved du hvad, den tager vi lige, det vand her. Og... så fjerner vi lige det her, fordi så ligger vi nemlig et vandspor her, tror jeg. Fordi at der det med sukker, det skal jo sådan op af vand simpelthen. Så hvis nu vi gør sådan her. Sådan der. Og sådan der. Og så det vi gør, der vil vi gøre sådan der. Fed. Og den når selvfølgelig ikke helt ud. Nej, det kan jeg da godt se. Det er da også uheldigt. Så vi gør lige sådan der. Boom. Så er der i hvert fald vand alle steder,
Og så det vi så skal, det er, at vi skal have fat i dem her sugarcanes. Og bum, med lum, så kan vi faktisk få lov til at plante lidt her. Her der kan vi ikke rigtig få lov til at plante, tror jeg. Jo, det kan måske godt, hvis vi er heldige. Det skal vi da næsten lige have undersøgt. Altså, nej, det kan vi ikke, fordi det passer ind. Men vi kan lave et her i hvert fald. Så får vi da næsten dobbelt så meget sugar, som vi havde. Eller i hvert fald plads til dobbelt så meget sugar, som vi havde lige før. Og det er jo måske rimelig godt. Altså, jeg kan lige så godt udnytte lidt, at jeg har en stor celle. Hvad jeg mener. Men prøv at se, hvis vi gør sådan der. Og så i den anden ende også. Bum. Sådan her. Ej, der. Sådan der. Så det gælder om nu, det er at få høstet og få plantet det nye til her. Og så ellers bare give den gas med det her også. Jeg ved ikke, om man eventuelt skulle udvide lidt. Altså, det giver ikke ret meget plads, og jeg hader sådan, man stikker sig på alt det møg her. Jeg overvejer faktisk lidt at fjerne nogle af dem her, så jeg kan lave noget mere sukker. Det var måske ikke helt dumt. Måske ikke en helt dum idé. Godt nok så giver det meget, det her sådan, kaktus her, men stadigvæk. Altså, vi kan gå herhen, og så gøre sådan her. Nu har vi selvfølgelig ikke mere her, men så har vi jo sådan noget dirt, vi kan lave om der. Sådan der. Og så det vi gør, det er, at vi sætter det her. Sådan. Ej, jeg skal bare lige have noget mere dirt og alt muligt. Og det havde han jo faktisk, det havde han faktisk sagt, har du noget til overs? Har to jord til dig. Nå, han har to jord til mig. Fed! Altså, ej! Fed! Ej, tak skal du have. Tak skal du have. Sådan der. Han kan desværre ikke komme ind og se min celle. Hvad? Ja, for jordet. Tak for jordet. Men i hvert fald, vi havde lige... Åh, det passer lige med to jord. Fuck, hvor var det nice. Nå, jamen det der så sker nu, det er, at jeg skal have noget mere vand. Og der har vi selvfølgeligvis en vandkilde her. Sådan der. Og hele vejen rundt igen. Det var lidt en farlig vej at tage den der. Holy moly. Sådan der. Og det vi gør, det er at gå der. Boom. Jeg er stor fan af, at der er kommet med en video. Ja. Hold øje med episode 11. Sådan der. Bummelum. Sådan er det. Og vi mangler noget vand her også. Ej, altså. Sådan der. Og så gør vi det her. Bum. Men det, altså det er det, som noget, som jeg aldrig vil kunne forstå. Det er det, som at folk er så vilde med at komme med i ens videoer. Jeg ved ikke, om det er fordi, at de sådan føler, at de bliver mere set end normalt. Jo, fordi at jeg ser det jo som noget normalt. Altså, jeg laver videoer, fordi jeg sådan... Jeg elsker det. Jeg synes, det er hyggeligt, og det er sjovt, og så gør det sådan lidt, at vi har noget sammen og alt sådan noget. Men der er sådan som her, der bare siger, fuck, hvor fed, jeg var med i din video og alt muligt. Så tænker man så, ja, og hvad så? Men i hvert fald, altså hvis han blev glad, så er min dag der reddet i hvert fald. Hold op. Men nu er jeg i hvert fald klar til at få en hulens masse af det her sådan sukker her. Det kan være, man skulle prøve at gå ud i gården og prøve at se, om man kunne være heldig og få lidt, vi kunne plante her. Det kunne også være, at vi var heldige, at det voksede lidt op i mellemtiden. Nu må vi se, om Niklas han er sådan en good guy, som han siger, han er. Fordi nu går jeg nemlig ud i gården, og der er nemlig åben PvP. Og det er lidt noget skidt. Men hvis man får mig ned, så kan man få et sværd. Man kan få nogle kartofler, man kan få nogle torches, og så kan man få nogle spanden også. Så nu er jeg lidt spændt. Nu løber jeg altså bare herud. Så kommer Captain America der. Og ser, om han vil slå mig, eller hvad han vil. Nej, de har været ude her. Det er noget skidt. Der er bare ikke noget til overs. Der er bare finkæmmet her. Holy moly. Jeg ved ikke, hvad han laver, ham der. Mads. Nå. Det er fedt. Men i hvert fald, det var lidt noget skidt. Jeg havde faktisk håbet lidt på, at jeg kunne tage nogle af de der sådan sugarcanes, som jeg så kunne tage med tilbage, for ligesom
at få plads til de nye ting her. Ej, hvor irriterende. Så der er ikke andet for end at vente på, at hele skidtet, det vokser sig op. Det ser ud til, at der er noget, der er vokset der. En enkelt rib. Og det er ikke fordi, det var så meget. Boom. Men i hvert fald, kokainproduktionen, den er rigtig godt i gang, selvom jeg laver det godt nok om til LSD, tror jeg der. Jeg tror, de kalder det der papir der, men nok om det. Sådan der. Min celle, den skal helst ikke rensages, så jeg håber på, at I er nødt at se med, fordi det kan jo være, at der kommer en rensagning i næste episode. Hvem ved, og så tror jeg nok lige, jeg er på røven. Men i hvert fald, jeg vil prøve at se, om jeg kan få høstet noget, sådan så vi kan få gang i noget salg, gang i noget rank up, og sådan så vi kan komme glat og smidigt igennem det her prison her. Det er utroligt sjovt. Det er ikke ligesom OP prison. Det er lidt grineren det her, og jeg kan virkelig godt lide den måde som minerne fungerer på, og så også at det ikke er så mange millioner som inde på Minecrafts OP prison, fordi der er det jo sådan 100 billioner du skal have for ligesom at rank op. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, og hvis det er sådan, I kunne lide videoen, så giv det lidt like. Hvis det er sådan, du ikke kunne lide den, så giv det lidt dislike, men husk nu at skrive, hvorfor du disliker, fordi så har jeg nemlig chance for at gøre noget ved det. I hvert fald, tusind tak, fordi du så med. Indtil næste gang. Hej hej.